Forudsætningen for at få en succes med tilfældende kroger er, at man bruger noget ordentligt jord, noget gødning, noget dræn. Og alle oplever, at de har sådan en eller anden pot, der går i stykker, der ligger med i bunden. Så tager man det her ligger. Og ligger lidt i bunden af det, så er det drænmateriale. Og noget jord. Og det, der er vigtigt, når man køber sin jord, det er, at man skal ikke spare på det. Man køber noget, der er god kvalitet. Sådan noget på røv, så det her, man kan se. Fantastisk god kvalitet. Og der skal man så sørge for ikke at fylde for meget op i krukken. Det der er tendens til, at folk de synes, de skal helt op, men så er der jo ikke plads til at vande. Og så er det, men når man skal vande, så står man og bliver irriteret over og siger, ah, det kan jo ikke være, så løber det ud over. Så jord det op. Og så gør man det, så er hovedreglen, at man siger, tre af de her gødningsbolcher til krukke. Og en til hver af planterne. Og jeg sætter fire ned af de her kap margueritter. Og så kan man se, at selvom jeg sætter dem sådan, så er der plads til, at der kommer vand i. Og jeg får. Og på. Der kunne også være fem. Men jeg vil godt lige have plads, så jeg kan komme rundt om planterne. De skal nok gå til. Fordi de har gødet og vandet godt. Så det er vigtigt, at de kommer ned og bliver dækket med jord, men det er også vigtigt, at der er plads til vand øverst i potten, så man ikke bliver irriteret over, at ah, det løber ud over. Og så skal vi lige ind her midt i det, man samtidig glemmer. Se, og så er de nede. Godt ned i, og alligevel, så er der plads til rent. Og se, det var en måde at gøre det på i en type krukke. Man kan jo også vælge, så den her måske en fiskekasse, og sætte hortensierne ned, de kommer også til at fylde. Og man kan vælge, kan man sige, en mindre krukke til de her havenælker. Så det er egentlig bare at få det gjort, nyde de gode forhaver, plante krukkerne til, men sørg for at købe kvalitetsjord, sørg for, at de har gødning, og sørg for, at de bliver plantet dybt nok. Ja, og så det sidste selvfølgelig, det er kvalitetsplanter. God fornøjelse.